God aften og velkommen til Krimi-magasinet Close Up. Vi er i aften taget til Frederikshavn, op til det nye Rocker Akademi. Vi har en aftale her med præsidenten fra MC Kral, han hedder Moster E, og vi skal ind og have et interview med ham om, hvad det egentlig er, de foretager sig her i Frederikshavn. Jamen, vi kommer fra Krimi-magasinet Close Up. Vi er kommet i aften for at interviewe Moster E. Hallo, du bliver lige der. Få det kamera dernede. Nu tager vi det lige med ro her. Ja, hvad er det, du skal her? Vi skal ind og interviewe Moster E. Fra Moster MC E? Hvad snakker du om? Jamen, præsidenten Moster E. fra MC Kral. Det er sgu da ikke Moster E, vel? Hallo? Men det står der i mine papirer her. Ja, men så tager du fejl. Nå, jamen, hvor er vi så henne? Er det ikke MC Krals Rocker Akademi, vi har her? Jo, det er det sgu da godt nok. Nå, jamen, så må Moster E også. Ja, og vi er nu kommet indenfor i Rockerborg Akademiet her i Frederikshavn. Og vi skulle have fat i... Undskyld, det der fra før. Det var ikke fordi jeg var stur eller noget, vel? Nej. Når jeg ikke ved, hvem folk de er, så bliver jeg bare totalt psyko. Ja, men det er også forståeligt nok. Vi skulle have fat i Moster E. Moster E, hvem er præsidenten her? Jeg tror vi... Hvad fanden var det for noget? Ja, vi kommer jo fra... Moster E. Moster? Ej, du er pisse bange, det kan jeg godt se. Prøv her, tag roligt. Hallo? Kom her. Det er Master E. Det er Master E, dog. Master E, det er vi gået væk fra. Jamen, det er okay, det er i orden, mand. Jeg kan godt se, at man kan godt blive nervøs, når man sådan kommer ind. Altså, hvad var det? Han har sagt, jeg vidste ikke, der skulle komme tv for satan, mand. Hvad er for noget? Master E, vi skulle snakke om Rocker Akademiet her. Ja, og selv tak. Rocker Akademiet, hvad er det egentlig, I laver her på Rocker Akademiet? Jamen, det er jo noget specielt noget. Altså, vi har startet det her Rocker Akademi, fordi vi tænkte, jamen altså, rockeren, det er en overset kultur i Danmark. Jamen, jeg kan godt tage noget roligt. Det er helt i orden. Det er en overset kultur i Danmark. Og så var jeg tænkte, fuck, vi skal have akademi. Og så hvorfor det? Så jeg Tony og Ronny ude for klubben, de fatter jo ingenting, vel? Vi startede akademi, fordi vi tænkte, vi skal brede os. Der er ikke nok rockeren. Og de sidste par år, der har vi har ikke været gode nok til at markedsføre os selv, vil jeg sige. Altså, udviklingen har været dårlig. Altså, det kan man godt sige, ja. Ikke nye medlemmer og så videre, det går ned ad bakke. Ja, du kan prøve at kigge rundt i lokaler. Jeg ved ikke, hvad du vil kalde det. Det sat med det står sløv til, ikke også? Altså, vi får ikke noget tilskud fra staten, at det går satnemt dårligt, altså. Ja, jamen, jeg kan godt se det her. Altså, vi havde jo et trumfkort i... nu vil jeg ikke sige nogen navn, fordi det går vi ikke så meget i her. Men vi havde bestemt en politiker over i Farum. Han var vi meget glade for. Han var god til at støtte os, men... det er ligesom om, du kan godt se, det løber ud i sandet for os, ikke også? Altså folk de var ikke trygge ved os før. Hvordan har I det med ikke at være accepteret i samfundet, ligesom andre mennesker? Altså jeg vil sige, det er jo meget hårdt, fordi man godt synes noget er hårdt, selvom man er rocker. Det er jo ikke, det er sgu ikke alle, der forstår det. Jeg kører sådan en træningskursus for noget, der hedder Lære at leve med sorgen. Altså man kan danse en sorg ud. Det er vist noget, man har mistet. Jamen, jeg ved godt det, at du tag roligt, træk vejr. Vi gør ikke noget. Det ser farligt ud. Tak skal du have. Det er sådan noget, så kan man danse sin sorg ud, hvis man har mistet en kam i en rivaliserende bande. Og her i MC Kral, der gør vi meget i, at vi skal danse det hele ud. Så det er det, vi gør. Jeg kan ikke huske, hvad spørgsmålet var. Men, Ja, men Master E, du har jo lovet os en rundvisning her på akademiet, så vi kan se, hvad det er for nogle faciliteter, I har tilbydet her på stedet. Jamen, det kan man sige, det er hytteren, du vil se. Altså, ja, hytteren, det er fint. Jamen, det kan godt, guys. Skal vi lige vise dem? Hallo? Skal vi vise dem det værelser? Det vil godt se, hvor vi bor henne. Vi går lige en tur med... Så går vi derhen nu. Ja, det er godt. Kom nu. Så går vi herud. Drengen, kom nu. Hallo, hvem fanden er det der for at tage skud i køkkenet her? Ej, prøv nu lige for satan, mand. Ja, og Master E, hvor er det, vi befinder os henne nu?
Jamen, der hvor vi er nu, det er sådan set det, man kan kalde det er gangen, hvor værelserne det ligger på her. Der er for eksempel, der bor en herinde. Han er tosset med Burger King. Og det forstår man jo godt. Ja. Ikke? Altså det... Og så går vi, altså, det er jo rart at bo på kollega. Det er jo fedt at bo sammen med, hey, skål, drenger, hvor sagen, man. Det er jo fedt at bo, det er jo fedt for os rockere, at vi holder tæt sammen, ikke også? Altså, fordi man er rocker, kan man godt blive ensom. Og det er blandt andet derfor, vi har valgt, at værelserne, de skal ligge så tæt. Og vi kan prøve at gå ind og kigge, det er der, hvor jeg bor, Pres. Og jeg har valgt at bo... Præsident-suiten. Nemlig, nej, jeg bor i det er nemlig ikke suite, jeg bor i samme forhold som de andre. Der er roder, og der er rockmusik, og sådan er det. Nu skal jeg lige, velkommen. Ja, lige, og... godt plads til kameraet, det skal lige komme ind. Så er jeg lige tændt lyset der, så er køkken her, så er der været støv ud. Ja, så kan I prøve at gå ind, så kan I prøve at komme ind og kigge, så jeg skruer lidt ind. Ja, og det er så Master i, det er præsidentens... Det er så der, det her præsidenten bor. Der ved jeg ikke, der er sådan en almindelig værelse. Altså, der er noget bilbad, det ligger nede i stuen. Der er Xbox, der er støranlæg, der er fjernsyn. Der er det, der skal være. Der er det, der skal være. Der er det, der skal være. For eksempel, prøv at se. Vi har noget af det, der hedder en vigtig del af vores træning. Det går jo ud på at sige, den bil er mega fed, den kunne jeg røve mange banker i. Og sådan her. Altså, jeg kan fortælle noget, som er meget typisk på mit værelse. Det er for eksempel sådan noget som det her. Sådan her ubetalte regninger. Det er blære. Det skal jeg være. Hvad får I dagen til at gå med her på akademiet? I kan jo ikke sidde og læse i bilbladet hele dagen. Nu skal jeg lige prøve at høre her. Hvad I får tiden til at gå med? Der er den nye plade med Propane. Prøv lige at høre her. Ja. Hvad, drenger? Sej ned med fest, mand! Kan de lade? Ja. Ja, okay, stille og roligt, jeg tv. Det er det, vi laver. Vi laver det sådan, det ved ikke, om det var for mig. Hvad siger jeres omgivelser til støjscenerne? Nå, men det er vores eget hus, jo. Altså, der bor ikke andre end os rockere her. Nå, men jeg tænkte på naboen. Kan jeg se, vi har en lille, ja. Ja, vi har jo børnehaven dernede. Vi kan kigge lige ned. Du kan prøve at komme herover. Jeg ved ikke, man skal til at skifte filter eller noget. Vi kan jo kigge ned i børnehaven, så kan vi se, hvem det er, der bliver gode rockere om nogle år. Du prøv at kigge ned, du. Se ham der på motorcyklen. Ham der på cyklen. Ja, ham på cyklen. Talentspejder der. Skynd dig at kigge ham på cyklen. Så det er nye prospects. Find ham på cyklen, bliver jeg sagt. For helvede. Hør nu efter. Hvad siger du? Det er simpelthen måden, hvorpå I finder nye prospects. Hvad fanden er prospects? Nye medlemmer. Nå, jamen det kan man godt sige. Det er okay. Det er okay, altså. Hvad med dumme bøder, og er det helt ydt? Så vil jeg bare lige sige, at der er omkring 10% rabat den her måned. Og det synes jeg, det er mega fedt, fordi jeg tænkte, what, man? What? Alle de fucking dumme bøder. Folk, de betaler ikke en fucking skid af det lort. Ubetalte regninger. Du ved, hvordan det kører. Du ved selv, hvordan det er. Det er Tony nede fra Kaffeklubben, du ved. Er du med? Men jeg tænkte, folk, de betaler ikke det lort. Så vi tænkte, no way, 10% rabat. August måned, er du studerende? Så er der bare i orden, du. Okay. Hallo, mand! Ja. Jeg synes, vi skal fucking skride nu, for nu skal jeg gider ikke, jeg skal lige ud og kigge, hvad fanden er der foregår. Jamen, jeg tror, vi siger tak for i dag her fra Frederikshavn på Rockakademiet fra MC Kral og præsidenten Master I. Vi kan ikke køre, der sker ting. I må komme her og kigge, hvad det er. Det duer ikke mere. Vi er ikke helt klar over, hvad det er, der foregår, men vi følger os af en på tæt hold. Jamen, Master E, hvad er det, vi har gang i? Det er en fabrikshemmelighed. Jeg synes ikke, det er fedt med det der. Jeg synes, det fucking interview, det skal stoppe nu. Og så klipper vi. Ja. Jamen, vi siger tak for i aften, og tilbage til studiet.